Jeg er sådan lige der, midt imellem den der unge woke-generation og de gamle boomers. Og derfor, hvor jeg står, der kan, jeg kan ligesom mærke, der er en konflikt mellem jer. I er blevet uvenner. Og jeg vil gerne have lov til at male. Og jeg kan se, det er et godt sted der, for alle er repræsenteret ind i aften. Der sidder nogle unge der. Hvad så? Ja. Fedt. Goddag her. Jeg starter med at tale til de unge, ikke? Prøv at. Det der er med det. Jeg synes, fra mit synspunkt, ikke? I er unge, I er woke, I er bange for klimaforandringer, og I vil forandring nu, og I fatter ikke, hvorfor der ikke sker noget, fordi I har ret. Og I ved, I har ret. Og nu siger jeg noget til de unge. I har ret. I har 100% ret. Jeres problem er... I er pisse irriterende at høre på. I er palatterligt irriterende at høre på. Men... Har I ikke nogensinde været til en fest, hvor der kommer en fyr ind, der hedder Kenneth? Og man er sådan lidt, man kender godt Kenneth. Kenneth er egentlig meget klog, og han er gået på universitetet, men han er bare så pisse fucking irriterende, ikke? Hver gang Kenneth åbner munden, så tænker man, du har da egentlig ret i alt, hvad du siger, men i aften, så mener jeg bare, det modsætter dig, fordi du er så pisse fucking irriterende, Kenneth. Så kan godt være, jeg skal være nazist i aften, men jeg kommer ikke til at være enig med dig. Og I er lidt Kenneth, det er ked af at sige. I er en lille smule Kenneth. Hvis du var bedstserviser, vi spillede, så ville du ende med at sidde og tyre brikker i ansigtet på jer, ikke? Og så har vi på den anden side, så har vi den gamle generation, vi alle sammen er sure på. Boomersne. Den generation af mænd, der vokser op med, at man giver et fast håndtryk. Det er det værste, jeg ved. Der er en hel generation af mænd, der vokser op med, at maskuliniteten, den sidder ude i fingrene. Har ikke nogensinde prøvet at få håndtryk af en mand over 60, hvor han nærmest kigger der i øjnene sådan, kan du mærke, hvor heteroseksuel jeg er? Kan du mærke det? Jeg fortsætter med at tale til de unge, fordi jeg kommer ikke til at tale til de gamle, fordi de lytter alligevel ikke til en som mig. Nu siger jeg noget til de unge omkring dem, ikke? De ved også godt, I har ret. De ved det godt. De kommer bare aldrig til at sige det. Nå, fordi har du nogensinde mødt en mand på 60, der siger, ej, det kan jeg faktisk godt se. De findes ikke. Det er en sætning, der ikke kan komme ud af munden på dem. Det er ligesom, jeg er stolt af dig. De kan ikke sige det. Så deres taktik, Inger, de ved godt, I har ret. Så deres taktik er, de venter nogle år, og så ved de godt, alle de der fine idealer, I har i unge mennesker, de begynder at smuldre efter nogle år. Og så holder I kæft. Og det har de også ret i. Det kommer til at ske for jer. Og grunden til, de gamle, de ved det med 100% sikkerhed, ikke? Det var fordi, det var det, der skete for dem. Prøv at tænk over den generation, vi er så sure på. Tænk over, da de var unge, ikke? Antikapitalister, demonstranter i læderjakker, besætter, ikke? Der sad op i sådan nogle smadrede huse, og så råbte ud gennem sådan nogle knuste ruder. Striserne kommer, I får mig fandme aldrig levende, du! Og så skete der det, at lige pludselig, mens de sad derop, så gik det op for dem. Gud, hvis jeg nu ejer den her bygning, så får jeg noget, der er frivilligt, gør jeg ikke det? Og siden den dag, så gik de bare ned i forhaven, de smed læderjakken, så tændte de op under grillen og langede røde bøffer og finanskriser på, og kæft, hvor har de hygget sig, ikke?